Oh my god, du ringer, mand. Bro, mit kamera er... Det var det. Og der var en, der er Angus. Ikke dø. Oh my god! Let's run down the stairs. Crouch, crouch. Let's mess me. Let's... Her. Meld ud. Der er en, der kommer ud til badeværelset nu. Højre side. Oh my god! Elementet er overraskelse. En mere. Pænt godt til Rook. Lidt der, nice. Bare skal ikke gå den. Jeg har flest kills, bro. What the fuck? Var det med vilje? Nej! Dem, opfra, trappen. Tobias. Bro, Doug giver dig backshots, Andreas. Oscar, du kan skyde den, når den er åben.